skal jeg lige finde på en fed idé til en video. Og det kan jo være svært, det ved jeg jo godt, det ved jeg jo godt. Men måske jeg skulle prøve at kigge på, hvad de andre YouTubere de lavede. Altså, de laver noget content, og så får de nogle visninger og nogle subs. Så måske jeg skulle prøve at copy-paste dem. Det tror jeg, skulle jeg gøre. Det er genialt. Hej alle sammen. I dag der skal vi lave noget, der hedder Hot Knife Challenge. Og det er bare fedt, fordi at jeg har set det rundt omkring over det hele, at alle gør det. Så jeg tænkte, det bliver jeg sgu da også bare nødt til at gøre. Simpelthen. Så det du skal simpelthen bare skal bruge, det er et spækbræt og en kniv. Og så skal du simpelthen bruge en lighter. Fordi så laver du en lille hot. Dagens ting, som vi skal fyre igennem med kniven, det er simpelthen dog. Ej, det kan jeg sgu ikke gøre. It's my dog, man. It's my dog. Den må sgu ikke dø. Det må den ikke, altså. Hej alle sammen. I dag skal vi lave en storytime, hvor jeg vil snakke om første gang, jeg ordinerede med min penis. Ah, okay. Bye. Slut. Hej alle sammen. I dag skal vi lave Vendetag. Oh, no friends, man. Fucking no friends. Yo guys, hvad sker der? I dag skal vi lave en mega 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 syg challenge. Vi skal lege five finger challenge med kniv. Woo! Day 1, daily vlogging. Fuck, hvor er det fedt, man. Det er første gang, jeg gør det her, så bare over med mig. No hates in the comments. Hvis jeg lige skal fortælle lidt om, hvordan min dag startede. Altså, jeg var ude og gå en tur her i morgen. Og jeg gik bare. Og jeg gik. Det var simpelthen så fedt. Men jeg tænker, at vi skal starte vloggen ud med nogle lækre, spitzenklasse dronebilleder, som kommer lige her. Tænker jeg bare, vi ser lige nu. Hej alle sammen, og velkommen til denne her smagningsvideo, hvor dagens kok, det er Theodor. Theodor har lavet sin specialitet. En blanding af kostfoder, kostfoder og kostfoder og vand. Og jeg synes bare, vi skal dykke ind. Det er fucking klamt. Hvad så, motherfuckings? Mit navn, det er Nice, og jeg er Danmarks største. I dag skal vi snakke om Fie Laursen. Hun er træls, og Boris Laursen, han er også træls. Og en masse andre mennesker, der også er træls. Og hvis den her video, den får 2 likes, så har jeg lavet en aftale med Fie Laursen og Boris Laursen og alle de andre om at stoppe med at være træls. Kunne det ikke være fucking nice? Eller i hvert fald, så må I have en skide god dag. Yo, what's up alle sammen derude? Jeg har solgt mit show til Kanal 4. Det hedder De Unge Brødre. Det er ikke sjovt, man. Men så længe Lord Mike ser med videoer, så er det fedt. Yo, jeg er Lord Mike, chopper hele dagen lang med mine brødre. Ud som de glæder. Det er rent ud en kort tur i byen. Vi er på, vi kører for dagen lang. Ikke Mustang, fuck med mine brødre. Mit ansigt det gløder. Mine brødre de legender. De henter øl og fucker med en bartender. Ja, ja, ja.